helt sikkert ikke, at det er ham nok selv. Okay, det er jeg vil lige holde forfra. Okay. Det er sådan her. Jeg glemte, at det er faktisk sådan her. Det skal bare være sådan der. Det er sådan her. Okay, så har jeg hej sidste gang. Så har jeg sidste gang. Det var sendet, der sagde kryds. Og så var det hovedet, der sagde... Sådan. Det var sådan der. Og så tager jeg fat i til en tid. Og nu har jeg egentlig bare noget livsfarligt TNT. Tre stykker. Skal vi springe det? Det kunne være sejt. Okay, vi springer kun et. Vi springer kun et. Kun et stykke. Fordi det er stadig lovligt. Så vi springer kun et. Et stykke. Det er en aftale. Vi springer kun et. Hvad skal jeg bruge et æg til? Okay, vi springer kun et. Men vi har ikke rigtig nogen fjende af en stil, eller et håndtag. Og vi har kun lavet et håndtag hele tiden. Vi går bare sådan der. Nej, et træ. Sten. Og så har vi et håndtag. Okay, men vi springer der sådan lidt under jorden. Sådan der, når der er noget ned til sten. Fordi jeg kunne faktisk godt bruge noget sten. Okay. Vi springer kun et stykke, fordi at det er faktisk er lovligt. What? Der er jo næsten intet sten. Der er mere... Okay, men nu må vi hælde kold op. Jeg er ligeglad nu. Jeg vil bare gerne op. Her har jeg været. Nu er det i hvert fald talt om den her video. Og det er faktisk en anden video med mig. Men der var ikke en creeper sidste gang. Jeg vil hellere bare gerne ligge. Så er det sagt. Sprang der i hvert fald noget. Okay, vi gør egentlig bare det ulovlige nu. Er det her ulovligt? Ja. Yeah. Det er derfor, jeg gør det. Og ja, jeg skal nok ikke rigtig stå så tæt på! Au, det gjorde ondt. Og nu er der også vand. Og så er det der, der også er, det er der, jeg skal åbne. Jeg skal finde mit hus. Hvor er mit hus? Det er ikke egentlig så højt, ligesom normalt. Så nok fordi, at jeg heller ikke har noget hus. Fordi det er nede i en grotte, der ligger bare et arbejdsbord, en ovn og en seng. Underligt bare sådan at komme sådan... men vi skal varme det i en ovn, før det alle bliver til mursten. Så kan vi faktisk lave et hus. Jeg vil gerne have et hus ud af mursten. Hvilket jo faktisk er rigtig fedt. Men hey, du har kun set 4 minutter af den her video. Og det betyder noget. Og du har ikke trykket subscribe endnu. Så abonner
hurtig og tryg også på den light-tingest. Og det skal altså være den der, der vender opad. Okay? Og så skal I også trykke på den der underlige klokke. Og det er fuldkommen gratis, eller det ved jeg jo faktisk ikke, fordi jeg har ikke helt prøvet det endnu. Jeg ved i hvert fald, at abonnere, det er gratis. Jeg ved ikke rigtig, om det er det med klokken er gratis, fordi den har jeg ikke helt prøvet endnu. Men så ved I i hvert fald, at det næsten er gratis, fordi jeg ved ikke rigtig, om det er det gratis, når det er... Det var da bare enormt uheldigt. Det kunne godt have blevet lidt mere heldigt. Det vil jeg virkelig ønske, det var det blevet. Jeg vil gerne have noget mere heldigt. Godt. Okay. Men indtil videre har nu egentlig kun set 6 minutter. Og så... Kan man se mine fingre? Nej, okay, det kan man ikke. Vi bruger lige hurtigt lidt op for løsningen. Godt. Og så, nej, vi skal ned. Så bliver hele baggrunden mørk, lys, mørk, lys. Hele baggrunden. Du, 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 du. Ja. Det var jo bare enormt uheldigt. Men nu kan en million folk se mig. Kig væk. Nu kan en million folk se mig. Ej, det er lige meget. Og så, hvis det er altså får lov, så skal vi spille noget lidt Roblox. Fordi det ved jeg ikke helt om det er for lov til, fordi det er faktisk ret længe siden, da jeg har gjort det. Nej, jeg gjorde det i går. Så det er ikke længe siden. Far? Godt. Vi spiller et spil, som der ingen er inde på, så